Hvad så, Kjær Games klodser? Det her, det er Andreas med en ny video. I dag er jeg i Club Penguin med Rut-P, som er blevet member. Og vi skal kigge på den sidste del af min ting, hvor jeg skal have Rainbow Pufflen. Så først så skal vi lige hen i min iglo, som jeg har lavet lidt om på. Og i den iglo, der skal vi have min røde puffel. Og den skal vi så have ud at gå. Jeg tror, jeg laver en hel serie om, hvordan man får Rainbow Pufflen. Ja. Forkert sted. Ja, jeg pauser det lige indtil jeg er derhenne. Så Kjær Games, nu er jeg inde i Puffelhotellet, og lad os bare kigge på den sidste task, inden jeg får Pufflen. Go der. Ja, vi skal have den til at sove. Se, der er en der. Ja. Jeg sover. Så skal vi lige så godt sådan noget. Og kigge på den her, hvor vi snart kommer op. Og jeg får det hele på video. Se, nu kan jeg tage det der, og jeg kan også tage det der. Svartoffel. Jeg kan tage bonus item. Gå med og berries. Så nu tager jeg lige det sidste. Jeg kan ikke tage det der er i hånden. Men jeg kan tage neck spay towel på. Det er en neck ting, tror jeg. Ja, her. Kommer til at kunne lide det deroppe, cutie, som den hedder. Og der bliver vi skudt afsted ud mod Regnbueøen. Og nu har jeg det hele på film, der skal på YouTube. Se, vi har en fantastisk musik, den kan I desværre ikke høre. Men der er lyn her, regnbue der går ned. Man går herhen, og så får du en regnbuepuffel, og du kan kun få en. Så når vi klikker her, så får vi en regnbuepuffel. Så trykker vi på regnbuepuffelen, og så kommer vi herhen, og så får vi den her regnbuepuffel. Hvad kan den hedde? Tobias, du sidder her med mig. Hvad kan den hedde? Jeg har ingen idé. Jeg har ikke nogen idé til, hvad en regnbuepuffel kan hedde. Altså, du fejlede jo, men den fik vi så... Tror jeg aldrig, vi fik uploadet. Det tror jeg ikke, vi fik uploadet. Han prøvede at lave en video, og den fejlede sådan lidt. Så lad os prøve at få en regnbuepuffel. Og, hvad kan den hedde? Den kan hedde Cutie. Nej, det har jeg allerede en. Sweetie. Et eller andet rainbow. Et eller andet, som indgår med den Et eller andet, sådan, så det er den perfekte, det er den udvalgte. Et eller andet, der har med det at gøre. Nej, et eller andet, der er med selve regnbuepufflen. Så måske noget, der er lidt Fabulous. Det er sådan, man staver det, ikke? Vent lidt, jeg går lige ind i Google og oversæt. 2 sekunder. Så er vi kommet frem til, at den måske kunne hedde Priceless. Men jeg ved ikke. Invaluable. Uvurderlig. Skal vi hedde den? Skal den hedde det? Ja, det lyder godt. Kan altid om 4 dage kan vi få den igen. Jeg har nogen regnbuepuffel. Er det ikke vildt? Tak fordi du adopterede Invaluable. Og jeg tror ikke regnbuepuffler kan løbe væk. Men hvis de kan. Tak fordi I så med, Kjær Games. Jeg tror lige jeg går ned og køber en hat. Men ellers det kan I se i næste video. Tak fordi I så med. Det her, det var Andreas. Og subscribe for at komme en klasse. Kjær Games out.